Hej så, i denne her forholdsvis korte video, der vil jeg vise jer, hvordan man sætter en bucket server op, og hvordan man tilføjer et plugin, eller hvordan man putter et plugin ind. Først så lige lave en mappe, I kan kalde den, hvad I vil. Minecraft server, hvad I nu vil, som sagt. I skal have downloadet Craft Bucket, det vil lægge et link i description til. Der putter I ind her, og batfilen med den her kode. Koden kan godt se anderledes ud, være større. Men jeg har taget en callsted, den virker på min computer. Den virker ikke på alles, skal jeg lige sige. Men den kan jo også godt lige ligge til description. Plus en anden, som der burde virke på alles computer. Jeg har givet den 1,5 GB RAM serveren, så det burde ikke være noget problem med lag sådan. Selvom der selvfølgelig stadig godt kan være lag. Men så starter vi først lige med at åbne batfilen. Så kan I se, den opretter alle filerne. Så kan I se her, preparing a spawn area, hvor man spawner. Level 1, det er, hvad hedder det? Det er den normale verden, altså world. Det der, det er world netter, og det der, det er world the end. Det er derfor, den ikke tager så lang tid. Men så når den er loadet, så skriver jeg i stop. I kan også bare krydse den, men fordi der er jo ikke noget, men om alle omstændigheder, så skal I altid skrive stop for en saver chunksene. Så putter I tree assist, tager vi som bare lige et eksempel, ind i mappen plugins. Så starter I kør server igen. Så kan I se her, tree assist, enabling tree assist, og så hvad for en version. Så kan I se, at der kommer en map her, og indenunder den er der en fil, der hedder config. Sådan er det altså ikke på alle plugins. Men der kan I så sætte, hvad den skal virke på. Birketræ, jungletræ og sådan noget. Og hvad man kan hakke den med. Ja, alt det der. Hvis I har den på jeres egen computer, så kan I lige starte Minecraft. Lige vente på, at det går ind. Og så skriver I jeres, ikke IP, men localhost, skulle jeg mene det hedder. 127.0.0.1. Deltag i serveren, eller enter. Og så kan I så se her, så kommer I ind på serveren. Faktisk meget godt sige der. Ja, det var hvordan man sætter en server op på Minecraft. Hvis I har en forespørgsel til hvordan man installerer plugins eller en tutorial, så kan I bare lige poste en comment eller PM mig på YouTube. Ikke BT85. Her hvor YouTube eller hvor videoen ligger. Godt så. Vi ses. Hej hej.